Velkommen til Skærbæk Antik og Design. Som lovet i den sidste video, vi har lagt op, vil jeg gå mere i dybden på de malerier, I så. Og jeg starter med Carl Bille. Jeg går lige om bag kameraet. Og han er her. Utrolig flot maleri. Det er guldalderen, vi snakker om, og det bliver ikke bedre. Carl Bille, han er født i 1815 og død i 1898. Billedet her er malet i 1867. Carl Bille var elev hos Karl Dahl, som var medhjælp hos Eckerberg. Og hvis I kigger rigtigt på billedet, så kan I også godt se, at han er meget detaljeorienteret i hans malerier, fordi det ligner jo faktisk et fotografi, det her. Fantastisk maler, vil jeg bare sige. Det var det hele. Tak for i dag.